Godmorgen. Vi er på vej ud og hente Luna. Luna er jo faktisk vores hund, som er en japansk spids. Og mens vi har boet i Paris, der har hun boet hos Emils forældre. Og nu er det altså slut. Vi skal have Luna hjem igen. Nu er vi på vej over at hente hende. Ej, hold da op, så er der meget lys. Flash. Sådan, nu går det bedre. nu skal vi over hente Luna over hos Emils forældre. Og når vi kommer hjem, så skal vi gøre hendes hundekur klar, og hendes mad, og det hele, vi ved at købe nogle snacks til hende, og sådan noget, som vi håber, at hun kan lide. Så skal vi gøre det rigtig hyggeligt for hende, og vise hende hendes nye hjem, og børste hende og det hele. Vi er ret spændt på at se, hvordan hun reagerer på at ændre hjem. Fordi det er jo også en stor ting for en lille hund. What is going on med de mennesker der? Hvad har de egentlig gang i? Hvor hun fin! Dejlig hvid hund. Hvis det kommer til at sne til jul, så kan vi nærmest ikke finde hende, fordi hun er hvid. Ja, det er rigtigt. Fun fact. Hun sidder bare sådan. No. Så er du blevet hundeøjer, Daddy. Igen? Ja, igen, ja. Det er sgu meget fedt. Så er ligesom at få vores lille barn hjem. Ja, lidt hjem, ja. Hun bare blevet voksen. Nu er hun blevet voksen. Ej, hvor hun nyder det, hva'? Ja, hun kan godt lide det, hva'? Hun nyder det virkelig. Luna er jo faktisk lige så gammel som Amelie. Vi fik hende, da hun var lige efter vi havde fået Amelie-agtigt. Ja. Så de er lige gamle, og hun er en japansk spids. Det betyder, at hun bliver sådan cirka, hvad er det, gennemsnit 12 eller 14 år, ikke? Og nu er hun 10. Så. Men vi nyder hende lige så længe, som hun er her. Ja. Hej. Hey, så skal hun lige snuse rundt. Kom her, Luna. Den her vej. Ja, kan du sætte dig her? Ja, kom. Sit. Det var flot. Hej. Vi har lige sådan en lille krog her, som herinde der er et teknikrum med alle vores sikringer og sådan nogle ting. Og det er sådan et lille mærkeligt sted, hvor vi ikke rigtig bruger det til noget. Så her der var man egentlig mening, at Luna hun skulle gå på. Det er helt okay, fordi jeg sad. Vi har sat en snor. Den passer helt fint. Så har vi nogle tæpper, vi putter ned i bunden. Det er en, vi har fundet på den blå avis. Ej, det er så skide godt. Den er så fin. Den passer rigtig godt lige i hakket. Det er skide godt. Det her, det er bare sådan nogle billige tæpper fra IKEA, jeg har købt. Du er dygtig, Luna. Ja, du er dygtig. Der er meget, hva'? Mm-hmm. Det er rimelig vigtigt, at Luna hun bliver børstet. Mindst en gang om ugen i hvert fald, fordi ellers er der bare hår overalt. Hun har sådan en relativt lang pels, og selvom der står, at racen ikke fælder, når man søger på nettet, så... Står der det? Ja, så er det altså ikke vores oplevelse. Jeg synes, Luna fælder helt vanvittigt meget. Så derfor så er det vigtigt, at hun lige bliver børstet. Ja. Yeah. Vi har lige været ude og købe nogle nye ting til Luna, fordi nu skulle hun jo flytte ind, og derfor så skulle hun jo have nogle snacks. Så vi har været i Plantorama og købe den her fine krukke til hendes snack, og så har vi købt en masse af sådan nogle tyggestænger, som hun godt kan lide. Luna har ikke så mange tænder, fordi hun er en gammel hund, og hun har fået revet mange af dem ud, fordi de var gode stykker. Så derfor så har jeg købt nogle bløde tyggestænger til hende, fordi dem er hun rigtig glad for, og dem kan hun nemt spise. Det kan godt være på sigt, at jeg finder ud af, at hun godt kan købe, eller hun godt kan spise de andre, der er lidt hårdere, men lige nu, så købte jeg dem her, fordi jeg vil hellere være på den sikre side og være sikker på, at hun kunne spise dem.
så er der bare hundesnacks en masse her. Så kan hun bare give den gas med tyggestængerne. Vi har været ude og købe et tandbørstesæt til Luna, fordi selvom hun ikke har så mange tænder, så skal hun selvfølgelig have børstet de tænder, som er tilbage. Det er faktisk ret smart det her, fordi den her, der kan man både stikke fingeren ind i og børste dem, men ellers så kan man faktisk sætte dem ud over den her og så børste dem med den. Så det er ret fint, der skal hun have børstet tænder. Jeg tror det er en gang om dagen eller sådan noget. Åh, kan du sit? Ja, det er til dig. Kan du sit? Og læg dig ned. Læg dig. Hvor er det dækkeligt. Skal du have en godhed? Se. Se om du kan lide den her. Okay, det var en succes. Egentlig var jeg sådan lidt skeptisk med at skulle have Luna tilbage, fordi at jeg... Altså, det er jo bare meget arbejde at have en hund. Det er Emils projekt, men altså, jeg ved jo godt alle sammen, at det nok også bliver mit projekt. Og jeg er faktisk rigtig glad for at have hende tilbage, fordi hun er en god hund. Da hun var yngre, havde hun bare enormt meget energi, og det er jo klart, når hun var sådan en valpe-typen. Hun er vild med dem. Er de gode? Åh, du er så fin. Det kan være, vi skal gå en tur snart. Mm. Ja, det kan være, vi skal gå en tur snart. Ja. Jeg har lige ved at lave en lille snack til Luna, fordi at det her det er sådan en reste agurk fra en madpakke, som ikke er blevet spist. Og derfor så tænker jeg, at den vil Luna sikkert rigtig, rigtig gerne have. Nu er jeg lige ved at skære den lidt ud i stænger til hende, fordi hun har jo ikke så mange tænder. Så kan hun altså ikke rigtig spise. Hun kan ikke sådan rigtig gnave af det der meget store. Ja, skal du? Ja, jeg er ved at give Luna en gulerod. Nej, en agurk. Ja. Så er der sådan nogle små stænger til hende nu, så jeg tror, at de er nemmere for hende at spise. Jeg har en gurk. Vil du have en gurk? Ja, du må også gerne få en. Værsgo, skal vi får Luna til at sit, og så kan vi give hende en gurk, okay? Sit, Luna. Åh, du er dygtig. Værsgo. Den kunne hun godt lide. Hvad? Kunne du også godt lide den? Ja. Kan du godt spise den, Luna? Det ser faktisk ud, som om det går meget godt. Var det den sidste? Skal du have nogle flere? Vil du give hende en til? Ja. Okidoki. Godt. Og så den her til dig. Tak. Værsgo. Hvad er det, du har i dit vand, Luna? Ja, Luna. Ej, hvor gross. Jeg ved ikke, hvad det er, hun har fået ned i. Fresh water. Så er der frisk vand. Det er faktisk Emils job at give hende mad og vand. Men altså, som I alle sammen ved, så ender det på en eller anden underlig måde altid, men for mig alligevel. Sådan, så har du også noget frisk vand. Du har spist dem næsten dem alle sammen. Er de gode? Det var vist nogen, hun virkelig godt kunne lide. Så, note to self. Luna elsker agurk. Er Anna der? Hun er dygtig. Ja, hun er meget dygtig. Jeg tror, hun synes, det smager lidt af kylling. Det lugter ikke af kylling, men jeg tror helt sikkert, det smager af et eller andet, hun godt kan lide. Fordi... Jeg kan godt lide at slikke på det. Hun ser også mega glad. Jeg tror faktisk mintflader. Det kan også være, hun godt kan lide mint. Så holder jeg hende. Holder du hende også? Åh, du holder hende i hånden, Alice. Ja. Ej, hvor er du sød. Fordelen ved at få hund, det er jo, at man får gået nogle flere ture. Nu er klokken ikke særlig mange om morgenen, og Emil og de andre, de sover. Så jeg tænkte lige, at jeg vil gå med hende, før at, vi skal være om morgenen. Ej, hvor er det flot. Ej, jeg skal vise jer det her. Wow. Ej, hvor er det smukt. Hvor vil jeg se? Kan jeg ud fornemme, hvordan tågen den bare omslutter træerne? Wow. Solopgangen. Mega smukt. Luna hun har også en magic trick, hvor hun går på hænder, når hun skal tisse. Og jeg forstår egentlig ikke helt, hvorfor. Jeg har aldrig set en hund, der gør sådan før, men så puttede jeg det op på min Instagram story. Og det var flere af jer, der havde oplevet det før, så jeg tror, Luna er måske ikke så unik, som jeg troede. Jeg synes bare, det var så virkelig... Jeg har aldrig set det før. Det var mega skørt. Jeg skal se, jeg kan fange det til. Ja, nej.
Gør det igen, Luna. Ah, Danmark. Luna. Kom. Vi går med hende 3 gange om dagen. Om morgenen, før vi skal på arbejde og sådan ting. Og så om eftermiddagen, når vi kommer hjem. Eller middag, når børnene kommer hjem eller et eller andet. Og så om aftenen, lige før vi skal i seng. Og så, så har hun fået det, hun skal. Normalt så løber Emil med hende om aftenen. Altså, så løber han en tur med hende i snor. Og det synes hun er mega fedt. Hun elsker bare sådan at løbe crazy hurtigt. Hun elsker bare at møde andre hunde og sådan nogle ting. Og der er bare virkelig mange hunde i det her område. Så for Luna er det bare mega god stimulering hele tiden. Nu gør hun det. Jeg filmer. Det ser så vildt ud, altså. Jeg ved ikke, hvorfor hun gør det. Nu er vi lige ved at være hjemme igen. Jeg vil bare sige tak, fordi I ser videoen. Og husk at give den et like, hvis I kunne lide den. Og subscribe til min kanal, fordi at jeg uploader ny video hver søndag kl. 12. Og tusind tak, fordi I ser med. Hej hej.